Så kan man høre lyden? Ja, man kan godt høre. Hej YouTube. Kan man høre lyden for Slender? Men hej YouTube. Mig igen. Markus. Hvad så med? Og så er vi en god ven. Oscar med. Vi er lige hjemme hos os. Og vi laver en video. Vi laver en lille video. Og nu kan Slender. Nej, det gider vi ikke spille. Okay, kan vi ikke Slender? Ja, de gør lukke vinduet. Jeg aner ikke, hvad jeg skal Slender. Sådan der. Jeg kommer til at sige Hvordan Hvad skal vi spille? kan jeg opgradere noget, eller hvad er det her? Ja, det er specielt. Du har ikke lyst nogen op. Nej. Så er det våben. Bare tæt det væk. Ja. Nå, Oscar han sidder også lige og spiller lidt. Ja. Ej, hvad fanden? Det gider jeg ikke spille. Gå væk. Skal du ikke spille Slender? Nej. Nej, skal du så spille. Skal vi spille tennisspil, mig? Hvad? Nej. Og vi skal da altså ikke spille Rollercoaster. Ja, take it. Fuck this shit. Hvad? Fuck this shit. Ikke spil take it. Har du spillet det spil, som jeg spiller? Det er fucking sjovt. Hvorfor er du på Facebook? Men det ved jeg sgu da ikke. Kom ind på Facebook. Sorry, YouTube. Ja. Hvor er min tid? Imens kan jeg lige holde mig selv. Jeg er meget sød, jeg er flittig, og jeg er hans Hvad hedder bror. det? Feed Ups Pirate. Pirates. Okay, fint. Feed. Nå, det er 2. Feed. Op. Til bag. Os. Pi. Tash. Pirates. Ja. Hvorfor kommer den her hele tiden? Hvad skal Bare klik. Ja. Sådan. My little Nu skal vi pony. spille. Nu skal vi spille Nå. My Little Pony. Ej, Lol. vi skal ikke spille mig. My little pony. My Little Pony. Vi kender den Fuck alle. min sang. Min sangstemme er helt vildt ringen. Den der sæbe, den er egentlig rigtig god. Hvad? Prøv at dufte her, den der sæbe, den var mega god. Helt citronduft. OMG. Du siger det på YouTube. Ja. Vi er da ligeglade, vi gør, hvad vi Ej, spiller du virkelig det der? Ja, men det er sådan en minigame, indtil man kommer ind til et stort game. Nej. Hey, hvordan kommer jeg lige ud af det her? Du trykker sgu på den her pil. Gør jeg? Pil videre. Okay. Hallo, jeg har lige opgraderet mine tænder. Hvorfor tog du egentlig ikke en kat på? Det ved jeg ikke. Ej, Hallo, nu bider jeg mere. hvordan gør man nokker? Hey, du styrer med... Din fisk styrer du med musen. Med musen, what the fuck sake. Og så bider du ved. Sing det på. Ja, lol. Og så her, der står der, hvad du... Prøv at se, der står der, at når du har det, så kan du gå ind og opgradere din fisk. Jeg har opgraderet min en gang, fordi at... Knock out boats. Boom, shakaloveless. Fuck, du er god. Click target and trigger. Bling. Lol. Prøv at se, jeg fik en pirathat unlocket, Okker. Fedt. Jeg er i gang med at spise en mand. Det er jeg også i gang med. Hallo. Jeg har lige opgraderet mine tænder, så I ved det. Det har du sagt. Hallo, prøv at se, hvad jeg har unlocket. Det skulle jeg se YouTube. Fuck, det var fedt. Hallo, jeg har unlocket sådan en sort fisk. Gå du ind og tage den, og Matt, du skal tage Nej, den. jeg skal lige have noget mere kød. Ja, vi skal lige have lidt mere mat, så det kan blive rigtig god. 8 Tree Pirates. Click here. Collect blood for upgrades. Okay. Jeg har 6 blod. Okay. Jeg fik den også lige, Okker. Hvad? Jeg fik den også lige. Fedt. Hey, jeg siger bare, at det er godt at opgradere dine tænder først. En fugl. Også opgradere din hale, så den kan svømme hurtigere. Vi dykker. Men jeg tror snart, du skal tage den til. Nå, man skal samle den her. Ja, det ved jeg Det ikke. vidste jeg ikke. Hvad er det? Hvad? Lol, hvad er det? Hvor? Ups. Nu ved jeg det. Okker. Hvad? Jeg døde. Nu kan du opgradere. Hat. Hvor er min hat? Hvad skal jeg lige opgradere? Min hale. Jeg opgraderer min hale. Pirate.
Når du har bare løftet op for din fisk. Hallo, jeg vil have min pirate hat. Du har kun løftet op for den. Jamen, hvordan køber man Og så skal du have 20 blod. Okay, det er dyrt. Og prøv din fisk. Med fish. Du kan vide. Hvad koster det? Og det koster 2. Hallo, jeg har lige opgraderet. Hallo, jeg har opgraderet min hale, så har jeg opgraderet mine tænder. Så nu kan jeg svømme op og flyve højere. Har du opgraderet dine tænder? Tail. Det er min hale, den køber vi også lige. Boom. Og så har han også opgraderet. Nu har jeg også opgraderet lidt. Nu skal jeg have noget mere igen. Hallo, når du har opgraderet din hale, så hvis du vil opgradere den igen, så skal du have 5 blod. Eller øjne. Hjælper de der tænder. Bilderbær. Ja, det er godt, som du skader mere. Kom nu, tag det der blod. Du skader mere på menneskerne. Jeg ved det blot. Giv mig blodet. Hej, Oscar. Der kom Karoline lige op. Ja. Hallo, Karoline, kan du ikke lige give os fred til at spille i? Vi er lige ved at optage. Ja. Ja, vi optager en video. Til YouTube. YouTube. Karoline, jeg tror, du kommer på YouTube nu. Du bliver jo kendt. Du bliver kendt for den ikke kendte kvinde. Ej, Karoline. Stop den der. Ej, seriøst, vi er lige i gang med at optage. Seriøst, Karoline. Stop lige det der. Du har 6 blod. Hvad fanden er det her? Use all cannons tilbage. Jeg er da ligeglad, For jeg for YouTube. Boom. Vi kommer på YouTube. Og vi bliver mega. Og jeg ved godt, det er et fodbold. Hvad sker Det skulle du se. Jeg var i en kanon, og så bed jeg en mand samtidig. Så vi snurrede bare rundt. Det kunne du se på optagelsen. Det var fedt. Hvad er det egentlig hernede? Jeg håber. Jeg skal lige have en opgradering. Du kan bide det der sten. Spin. Jeg skal lige have en Nå, opgradering. vi skal spinde level 2. Hallo, jeg skal ind og opgradere. Upgrade, ja, fisk. Hvad skal jeg må opgradere? Hallo. Hallo, hvad må bedst? Den vidste jeg. Prøv at tjekke, hvor jeg kom hen. Hvordan kom du derhen? Hallo, det var et eller andet sted, der var. Ja. Så var en indgang. Det var en indgang også. Jeg dræber lige ham. Kælde mig. Hvor var indgangen? Nede for bunden af havet. Ja. Hallo, jeg har sindssygt stykke tænder. Prøv at se mine tænder. Sindssygt forever, virkelig. Hey, vil du ikke hjælpe mig med at komme derhen? Prøv at spille Helt bunden. nede i bunden. Ikke der. Der er lidt længere henne. Hen forbi piratskibet. Hvorfor kan jeg ikke komme derned? Fordi der er sten. Ja, men så skal vi lidt til højre derfra. Højre. En valg! Lol, du spiste den! Spis den! Jeg spiste noget af den. Hvad? Lol, jeg havde ham på hovedet. Der er en indgang. Fedt. Lol. Nej, jeg skal ned. Det er level 3. Svøm. Ned vand. Nu kommer jeg også derned. Nej. Det er sådan noget. Vi skal derned, står der. Der er flere pirater. Hej. Jeg så en hej. What the fuck, sake? Men jeg synes bare, du skal ned til der, hvor du skal ned. Men jeg kan ikke komme derned. Nej, jeg døde. Pis os. Jeg døde. Hvor mange blod har du, Okker? Det ved jeg ikke. Men jeg skal. Jeg har 11. Du har 2 blod. Så det kun Okker? Jeg har 3 blod. 3 blod. Men det var altså, fordi han har købt mere end dig. Jeg skader den her. Han må gå den hele tiden ind på det her. Det er fordi du klikker på alt muligt, Okker. Jeg vil ud. Jamen, for så gør det dog. Hvorfor? Mads, skal du snart ud og opgradere? Okay, Mark, vi opgraderer i næste episode. Hvor meget har du egentlig opgraderet på din?
tænderne og halen. Hvis kommer jeg Kom lige nu, præcis kom ind nu. på.